Ej, hvad er det for noget ledningssalat, der nu er? Hej og velkommen til Grøvandrapporten. I dag der står vi ude i telt. Og det er fordi, at vi i dag skal lave Pimp My Telt. Og jeg har fundet lidt ting frem her. Der er lidt lyskæder, lidt tæpper, lidt puder, en bamse. Nu tænker jeg lige, at jeg tager skoen af, så ikke det bliver helt beskidt inde i kabinen. Så går vi altså bare i gang med at få sat nogle lyskæder op. Ej, det blæser meget i dag. Der er lidt forskellige med. Jeg har sådan en her. Jeg har ingen idé om, hvordan jeg skal hænge det her op. Det vil bare lige se, hvad det kan være. Det kommer også bare til at hænge sådan en. Det var fordi, at jeg troede, at faktisk der ville være sådan en sådan et net. Altså, det ligner jo lort. Kan du ikke lige hente noget gaffa? Magnus! Det er godt, man har runner på. Nå, jeg kan godt sætte en lyskæde mere op, men... jeg har en med dem der, men jeg tænker, at måske lige vi skal tage en anden. Så prøver vi at lave noget, der sådan kan gå lidt... Det kan ikke engang gå rundt om døren, for der er ikke rigtig nogen ting, der kan gå rundt om i. Lidt måske. Vi prøver. Den her, det er den lange lyskæde, jeg har med. Nu kan jeg også tape ting op langs døren, ikke også? Tak. Ja, alle steder. Jeg synes ikke, det var et godt sted. Det var fordi, så tænkte jeg, så var den tæt på, og så kunne man lige sådan... Når man skulle sige godnat. Det virker jo ikke. Jeg kan ikke finde at bruge et gaffa. Hvad gør man, hvis man ikke er oplært i gaffa? Det kan jeg ikke tage mig i. Nu sætter jeg noget mere kæde op. Jeg skal se, om vi kan komme igen her. Jeg tror, måske godt, de kan. Skal alle de her bare lige igennem? Der var sikkert en smartere måde, at kunne gøre det her på. Men den kender jeg ikke, så jeg gør sådan her. Åh, jeg synes, det er dejligt tæt på mit ansigt, det der. Jeg tror lige, vi skal lidt flere af dem her igennem, fordi så kan vi tape den op langs kanten. Hvad skal jeg gøre for, at den der den sidder fast? Tricket er i hvert fald ikke at gøre sådan der. Det ser pisse godt ud. Så har jeg sådan nogle kugler her med. Bum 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 bum. Dem kunne jeg godt tænke mig at sætte sådan heroppe. Så det skal jeg lige prøve at se, om jeg kan kringle og sætte op med gaffa. Så sådan her kommer til at være fint nok, men så længere hen kommer til at blive et problem, fordi jeg ikke kan trykke på det. Den der falder også af igen lige om lidt. Ej. Martin, det magter jeg seriøst ikke, det her. Den idé var dårlig. Vi gør noget andet. Kan man ikke binde sådan en lille fin sløjfe her? Nu skal du ikke kommentere på, hvordan jeg binder sløjfer. Sådan der. Den er sød. Det fik så vi lige lidt. Sådan. Sådan. Meget bedre. Væk med det gaffa. Nu prøver jeg lige at pakke de her lyskæder lidt til side. Og så får vi lige lagt tæpperne ordentligt ud. Og jeg tror, jeg starter med det her. Som sådan et godt bundtæppe. Okay. Sådan. Der var et tæppe. Jeg tænker, vi laver sådan en hyggedel, og så en del, hvor man kan have sin bagage. Så man ligesom kan sådan hygge i en del af teltet. Og så lægger vi herud. Så skal vi lige have nogle puder her. En lille bamse. Så skal vi rykke den der også. Bamse her i midten. Så vi kan bruge nogle af de her lyskæder nu. Den her er bare lidt hård. Måske den kan blive sat op her. Sådan. Så skjuler vi den lige væk herop. Bum. Jeg tror, det her er den hyggeligste lyskæde, der er. Den er også tændt allerede, tror jeg. Det er ikke sikkert, at den kan slukke. Men den tænkte jeg, at vi lige kunne ligge herover langs puder og sådan lidt. Sådan. Og så har vi kun den her tilbage. Den tænker jeg, at den kunne have bamse godt for på. Nu prøver vi lige at tænde alle lyskæderne. Nå. Den virker så ikke. Jo, det gør den. Lidt. En gang imellem, tror jeg. 3, 2, 1. Wow. Jeg ved ikke, om vi måske skal prøve at gå herud i aften. Det er blevet aften. Vi er kommet ud i teltet igen. Der er blevet lidt mørkere.
Så nu kan man rigtig se lyskæderne, og det er altså en del mere hyggeligt. Jeg har lige taget sådan et lille tæppe over mig, fordi nu tror jeg, jeg skal sidde herude og læse en lille bog og hygge mig lidt. Og hvis I kunne tænke jer at se en video, hvor vi sætter en masse telte op, så kan I klikke på vores grejtest om telte lige her. Og ellers så må I bare have det mega godt, indtil vi ses igen. Hej!